Tak skal I have. Tjembos Revival. Jeg kunne høre på alle numre. Det var jo altså, det var jo i den grad revival nummer. Men det er jo også derfor, vi har lavet de her koncerter. Og vi er jo rigtig stolte af, at der har været så mange mennesker herude. Selv på en enkelt regnværsdag, vi har været ellers begavet med flotte augustaftener. Det må jeg sige, når jeg sådan tænker tilbage på de her 10 år, hvor det her har fundet sted. Det har været fantastiske augustaftener og dejlig musik hele vejen igennem. Nu har vi jo en af vores faste traditioner. Og det er jo altså fordi, ja, der er jo også nogle traditioner de andre tirsdage. Men den her afslutningstirsdag er årets pigtråds rock'n'roll tirsdag. Det er jo altså noget med en tradition og et bestemt orkester, der jo altså også har været med hele vejen igennem, nemlig Rockin' Ghost. Så det kommer lige om et øjeblik. Men jeg skal altså lige mindst til nu. Det er jo sådan, at alle orkestre, de har deres egen sound, og de har den måde, teknikken er indstillet på, så den lyder, og så I kan, også kan genkende det fra andre koncerter og fra deres mange, mange plader. For det er jo også nogle af dem plader, det er, sådan, det er jo et helt nostalgisk udtryk efterhånden. Mine yngste børn, de ved overhovedet ikke, hvad en plade er. De tror, det er sådan en eller anden bordplade, eller sådan noget. Og det ved jeg ikke. Det har de ikke hørt om. Hvad er en plade for? Okay.